Hejsa, og tak fordi du kigger med. Du har med garanti fået tudet ørerne fulde med mantraet om, at analog rørlyd bare er sagen. Og at hvis du vil gøre dig nogen som helst forventninger om at lege med de store drenge, så er du nødt til at pansætte både sommerresidensen, lystjagten og kapitalpensionen og investere i adskillige kvadratkilometer rackskabe, proppet med preamps og outboardgear, som igen er proppet med radiorør, fordi ellers så vil din mix og produktioner altid lyde af ren plastik og aldrig ramme en playliste med respekt for sig selv. Okay, overdrivelse fremmer forståelsen, men hvordan kan det egentlig være, at tusegammel teknologi, der teknisk set for længst er overhalet indenom, er mere effektiv og ikke mindst sådan helt reelt korrekt og ren behandling af dine signaler, alligevel stadig er så eftertragtet? Hvad er det, der gør, at vi tilsyneladende foretrækker det uperfekte? Og er det strengt taget nødvendigt med ægte rørlyd, eller kan man opnå lige så gode resultater med plugins? Det dykker jeg ned i den her video, så hvis det er noget, du har gået og grublet over, så håber jeg, at du føler dig lidt tættere på virkeligheden på den anden side. Som sagt er det jo en relativt dyr fornøjelse, hvis man vil arbejde en masse i det analoge domæne med rør- og båndbaseret teknologi. Og det er også temmelig besværligt, det er tidskrævende, det er bøvlet og det er ufleksibelt. Men hvad nu, hvis man kunne få ægte analog rørlyd ind i sit in-the-box workflow, uden at banken ringer efter bagmandspolitiet? Det her er en FreakTube FT1. Det er et nyt produkt, som tre danskere og en australier har brygget sammen under navnet Freakport, og det er et helhjertet forsøg på at gøre præcis det, nemlig at hælde 4 styk ægte rørkanaler ind i din DAW kun ved brug af et enkelt USB-kabel. Ah, hvad sagde du? Okay, inden vi tager hul på FreakTuben, så synes jeg lige, det er på sin plads med lidt grundforståelse. For hvad er et vakuumrør egentlig? Bare rolig, jeg skal nok lade være med at gå for meget i detaljer, men det er alligevel vigtigt lige at vide bare lidt om, hvad det er, man har gang i. Ikke? Helt kort fortalt, så er et vakuumrør et elektrisk kredsløb, der kan fungere på mange forskellige måder. Når vi taler om rør i mikrofoner, borgforstærkere og forstærkere, så bruges de til, når ja, at forstærke de meget svage elektriske signaler, som disse genererer. Det er ikke alle rørtyper, der er lige velegnet til dette formål, men det bliver for omfattende at gå mere i detaljer i den her video. Hvis du vil vide mere om de mange forskellige rørtyper, så har jeg efterladt links til både Wikipedia og nogle gode videoer i beskrivelsen nedenfor. Der findes to overordnede produktkodesystemer, et amerikansk og et europæisk. Så når du støder på eksempelvis betegnelsen 12AX7, så er det faktisk det samme som ECC83, ligesom 12AT7 er det samme som ECC81. Førstnævnte er lidt mere beskrivende for rørets specifikationer, så det er oftest denne kode, der oplyses. Til forforstærkning er 12AX7 og 12AT7 to af de mest populære og mest velegnede rørtyper, og det er også netop disse to, vi finder i FreakTuben. De har så valgt at kalde 12AX7-rørene for ECC83, sikkert for at gøre det visuelt lettere at skelne, da 12AT7 og 12AX7 jo er ret nemme at forveksle. Et rør indeholder et varmeelement, der får en katode til at sende elektroner ud i et vakuum. I den anden ende har vi så en positivt ladet anode, som, hvis man ikke gør noget, suger de negativt ladede elektroner til sig. Så kalder vi det en diode, fordi der er 2 oder, en katode og en anode. Mellem disse 2 poler så indsætter vi et såkaldt gitter, som kan være enten positivt eller negativt ladet, afhængig af det signal, vi sender ind i det. Så kalder vi det en triode, fordi der er rigtig gættet nu er 3 elektroder. Når gitteret er positivt ladet, så lader det elektronerne slippe igennem, og når det er negativt ladet, så stopper det elektronstrømmen til anoden. Det er denne løbende frem og tilbage mellem positiv og negativ ladning, der skaber det signal, vi ender med at høre. Vi har altså i et rør at gøre med 2 kredsløb, et meget svagt kontrolsignal, som sendes til gitteret, og så et mange gange kraftigere udgangssignal ved anoden, som styres af kontrolsignalet.
Et 12AT7-rør forstærker signalet ca. 60 gange, mens et 12AX7-rør forstærker signalet 100 gange. Så længe man holder sig inden for specifikationerne, så vil røret opføre sig tæt på lineært og altså ikke farve lyden synderligt. Det er, når vi presser citronen, så at sige, at røret begynder at farve lyden ved at danne overtoner, der ikke var til stede i det oprindelige signal. Og når disse overtoner er harmoniske, som er den slags overtoner, disse såkaldte triode- eller triode-rør genererer, så giver det en behagelig farvning af lyden, der kan fremkalde subjektive oplevelser, som at lyden bliver mere varm eller præsent eller musikalsk. Presser vi citronen endnu mere, så opstår der decideret overstyring, som vi kender det fra guitarforstærkere. I sådanne, der er det kombinationen af flere rørtyper i både forforstærkeren og i forstærkertrinet, der tilsammen skaber den eftertragtede forrængning. Men selv når rørkredsløbet opfører sig ordentligt og inden for specifikationerne, så kan det alligevel ikke undgå at påvirke og farve lyden. Elektricitet er temmelig kaotisk og påvirkes af mange faktorer i omgivelserne, og det giver en non-linearitet, som det hedder, i alle analoge kredsløb, altså forskel på indgangs- og udgangssignalet, som vi faktisk ikke rigtig er herre over. Disse non-lineariteter er i realiteten, hvad teknikere og opfindere har forsøgt at dæmme op for, siden glødelampen blev opfundet. Så det er en smule paradoksalt, at vi i dag går gennem ild og vand for at smadre den ellers perfekte digitale lydverden, vi i dag er velsignet med, ved at indsprøjte den uperfekte rørlyd. Men vi må jo altså erkende, at mens perfektion måske lyder besnærende, så er virkeligheden bare, at vi som mennesker både er og i allerhøjeste grad trives bedre med det uperfekte. Ikke også? Freaktuben leveres i en nydeligt designet papkasse med simpelt tryk på og er ret enkelt pakket ind, men godt beskyttet, og den er bygget af aluminium i ret høj kvalitet. Det er nogle gode knapper, og det her chassis er altså bygget til at aflede varmen fra rørene, fordi det bliver ret varmt, skal man lige være opmærksom på. Det er altså ikke en fejl. Så er der selvfølgelig en strømforsyning med forskellige udtag til forskellige lande, og så er der selvfølgelig også et USB-C til A-kabel, som man kan koble til sin computer. Når man tænder freaktuben, så skal den selvfølgelig lige varme rørene op og så videre, og vi kan se, hvordan at den får kontakt til pluginet, så snart den er klar. Vi kan også se, hvordan der er assignet nogle knapper til forskellige parametre på de forskellige instances af pluginet, jeg har. Jeg har faktisk alle fire rør i aktion i det her lille track, jeg har lavet, og jeg har også en sammenligning med DistTube Culture for Arturia, som lyder ganske fremragende, som viser nogle af de forskelle, der er mellem en emulering og så ægte rør. Det første instance af pluginet her, der kan vi se, at de knapper, der er assignet her, der står et lille ettal, der står et lille total, og hernede kan vi se, at hardware controls, det modsvarer de hardware controls, vi har hernede, så altså knap nummer 1 og knap nummer 5 her, de styrer henholdsvis drive, og jeg kan også styre harmonics, altså overtoneindholdet her. Og det er jo det, der er det spændende ved sådan et produkt her, det er, at man kan ændre det, der hedder biasen, altså hvordan strømmen opfører sig i selve røret, og på den måde få forskellige klangfarver frem. Samtidig har vi et spektrometer her, hvor vi kan se, hvad der foregår. Vi kan se, der er sat bypass på selve pluginet, så vi har en helt straight up 100 Hz sinustone her, som er genereret af en tonegenerator. På den her kanal, der har jeg jo altså indsættet vores E83CC. Hvis vi så unbypasser her engang, så kan vi prøve at se, hvad der sker. Vi har en skarp anden og tredje harmonik her, og vi kan også se, at det er det, vi kalder harmoniske overtoner, altså 100 Hz, 200 Hz, 300 Hz, 400 Hz osv. Det er en harmonisk overtonerække, kalder vi det. Vores harmonics her begynder at dreje på dem, så kan vi både på det lille grafiske display, de har lavet her, men også på vores frekvensmeter her, der kan vi se, hvordan overtoneindholdet ændrer sig temmelig forskelligt og dramatisk. Anden harmonik her, den er stort set urørt. Den bliver sådan cirka ved med at være samme i forhold til første harmonik.
lige med undtagelse lige her i starten, der kan vi sige, der er ret stor. Når jeg skal ikke bevæge knappen ret meget, før vi får en markant anderledes respons her. Og det betyder altså, at vi har utrolig mange forskellige klangfarver at vælge imellem undervejs. Vi kan også gå den anden vej, altså negativt, som igen ændrer, hvordan strømmen opfører sig. Og her kan vi også se, at især de øvre overtoner her får en helt anden karakter. Det er en lidt smule mere lineær frekvensgang, vi får her. Det giver en lidt mere sådan savtak-kugeform, kan man sige. Og så kan vi selvfølgelig også overdrive det. Og her ser vi altså, at hvordan faktisk anden og tredje harmonik, de bliver faktisk kraftigere end første. Og det gør altså, at vi får noget meget tydelig forvrængning i lyden. Det her er selvfølgelig alt sammen for lige at gøre det visuelt, hvad der sker. En ting er, hvordan det ser ud, en anden ting er, hvordan det lyder. Men jeg synes, det kunne være interessant lige at se i forhold til, hvad der sker, når vi bruger et plugin. Og så åbner vi vores FreakTube plugin her fra Arturia. Og lad os prøve at se, hvad der sker, når vi tænder for det. Arturia pluginet har tre forskellige, eller faktisk fire forskellige rør. Det har et triode rør, som svarer til vores triode rør, der sidder i FreakTuben. Og så har det tre pentode rør. Det er altså en anden rørkonstruktion, som har nogle mere komplekse overtoner. Men som man allerede kan se her, så er det jo et statisk billede, vi har her. Og meget tydeligt er der ingen støj. Og det er jo en af forskellene, når man bruger et analogt rør, fordi der er helt per definition støj i sådan et. Det kan man simpelthen ikke undgå. Det er kun et spørgsmål om, hvor meget. Så det er jo en af faktorerne. Den her støj, det er jo kaotisk, og det er jo med til, at de her forskellige overtoner, de står og hopper lidt frem og tilbage og skaber nogle non-lineariteter, som det jo hedder. Og det gør jo altså, at vi får et andet resultat, selvom det er marginaler. Vi kan også se, at de harmoniske overtoneindhold her er markant mere komplekst, end det er i de 12X7 og EC83 rør, der sidder i FreakTuben. Et af de steder, hvor vi kan sammenligne, hvad der sker, det er, når vi bruger vores bias-knap her. Det svarer lidt til den harmonics-knap, der er i FreakTuben. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi drejer på den. Her kan vi se, der sker noget af det samme i forhold til, hvor kraftige de her forskellige overtoner bliver. Men i forhold til FreakTuben kan vi se, at det her er markant mere lineært. Det kan selvfølgelig være, at den oprindelige Culture Vulture, tror jeg den hed, som den her emulerede efter, havde en lignende klang, det må man gå ud fra. Men vi kan se, at der er nogle forskellige former for interpoleringer heroppe, som altså slet ikke er i det tilsvarende rør. Det her kan skabe nogle væsentligt mere komplekse overtone profiler, kunne vi måske kalde det, end det du får med analog rør. Det er bare for at understrege den her forskel, der er mellem det analoge og det digitale i udgangspunktet, selvom det digitale er blevet rigtig, rigtig godt. Nu er vi så skiftet til vores lead-vokalspor her, og her kan man også se, hvordan at kontrollerne er mappet. Vi har 3-tallet her og 4-tallet her, som indikerer, det er altså hardware-kontrol nummer 3 og 4, som styrer de her parametre. De her parametre kan man altså selv indstille, men man har kun de her 8 knapper i alt. Det vil sige, at man kan ikke indstille alle 8 knapper til at fjernbetjene ting i et af pluginene. Det er ligesom låst til hver plugin. Og det kan jeg godt forstå logikken i. Det gør det jo sådan lidt mere en-til-en hardware-mæssigt. Til gengæld, så ville der egentlig ikke være noget i vejen for, at man kunne assigne de her knapper per plugin, hvor den så bare skifter layoutet afhængig af, hvilket plugin, der ligesom er i fokus. Men det kan være lidt svært at implementere. Det er spørgsmålet, om det måske kan komme i en kommende firmware. Det er i hvert fald en mulighed, jeg har givet det videre til firmaet, at det kunne være en idé. Som det er nu, der er man altså nødt til at assigne de knapper fast til alle op til 4 instanser af plugin. Det vil sige, at der kan måske være et plugin, hvor man gerne vil bruge alle knapperne, eller man kan fordele dem over de plugins, ligesom jeg har gjort her nu. En monokanal med 2 assignments, en monokanal med 2 assignments, og så stereokanalen med 4 assignments her. Vi lytter til vores vokal her, med og uden effekt på. Staying into the shadows, where the colorful lights await. Just for a while we're leaving our sorrows behind. Out of the gray and into the shadows,
where the colorful lights await. Just for a while we're leaving our sorrows behind. Out of the gray and into the shadows, where the colorful lights await. Just for a while we're leaving our sorrows behind. Out of the gray and into the shadows, where the colorful lights await. Just for a while we're leaving our sorrows behind. Out of the gray and into the shadows, where the colorful lights await. Just for a while we're leaving our sorrows behind. Out of the gray and into the shadows, where the colorful lights await. Just for a while we're leaving our sorrows behind. Out of the gray and into the shadows, where the colorful lights await. Just for a while we're leaving our sorrows behind. Out of the gray and into the shadows, where the colorful lights await. Just for a while we're leaving our sorrows behind. Til slut har vi så en stereoinstans her, som er på det her lille simple trommebeat, hvor vi altså har de to 12 AT7-rør lagt på. Og for mig virker det som om, at AT7'erne er lidt bedre velegnet til sådan noget tromme noget. Der er lidt mindre hul igennem. De forstærker de der 60 gange, mens AX7'erne forstærker 100 gange. Og det er typisk lidt mere velegnet til vokal. Her har jeg altså fået assignet fire knapper. Vi har vores drive-kontrol her, vi har vores harmonics-kontrol, og så har vi selvfølgelig også en wet-dry, hvis vi kan blande mellem det tørre og det våde signal, og det kan nogle gange være fedt at lave nogle overdrevet, forvrængede indstillinger, og så blande mellem det våde og det tørre signal. Og endelig har jeg så også her assignet output-kompenseringen, så man kunne fornemme på eksemplet med vokalen, så kan du godt risikere, at det faktisk bliver så lavt, fordi der er noget kompression i røret, som gør, at du ikke engang kan kompensere de 12 dB, der er givet af hernede. Men en rigtig fed ting er netop for at give den der analog fornemmelse, der efterhånden, som man skruer op for drive, så kan man altså samtidig bruge begge hænder til at skrue ned, ligesom man ville gøre på analog gear. Så det giver lidt fornemmelsen af den her analog ting, at man har mulighed for at justere med to hænder, i stedet for at skulle sidde med en mus. The colorful lights await.
Just for a while we're leaving our sorrows behind. Som sagt er det altså muligt at have op til 4 instanser af pluginet kørende, hvis det er monospor. Man kan have 3, som i det her tilfælde, 2 mono og 1 stereo. Og man kan også selvfølgelig bare have 2 plus 2 stereo. Det er relativt nemt at skifte om. Hvis man slukker for de her rør, for eksempel, kan man se, hvordan de lige bliver tilgængelige i de andre plugins. Og det vil sige, at hvis jeg vil prøve AT7-røret herover, så kan jeg aktivere det her. Og det samme kan jeg sige, hvis jeg gerne vil have mine IC7-rør, eller røv E83CC-rør på min stereokanal, så kan man altså bytte rundt på den her måde rimelig simpelt, mens pluginsen er åben. Jeg har slet ikke nævnt de her filtre. Det er egentlig med god grund, fordi filtre ved vi godt, hvad er i bund og grund. Det er altså 2 digitale filtre, som sidder her. Vi har et primary filter, som er med en Q og et forskellige filterkurver her, som er et digitalt filter, der bliver lagt på rørlyden, og så har vi det parallelle filter, som altså er den direkte lyd, så vi kan blande mellem de 2 signaler. Det er jo altså, når vi bruger vores analog mix hernede mellem wet og dry, så kan vi filtrere i lyden. Det kan godt være, at man måske kun har lyst til, at det skal være et for eksempel et high-pass filter her, hvor vi siger, at det kun er frekvenser over 1000 Hz for eksempel, som vi gerne vil have rørlyd på, og så kan vi altså blande det med det fuldspektrede tørre signal. For nemhedens skyld, så har jeg ikke nævnt de her filtre, men selvfølgelig skal lige nævnes, de er der. Vi skal også nævne, at der er en plus 18 dB boost-knap. Den har jeg også lige holdt ud af ligningen her. Men den booster altså signalet temmelig voldsomt, og så i forbindelse med driven her, så kan man lave noget decideret forvrængning, hvis man er ude i det. Personligt synes jeg ikke, det lyder særlig godt. Jeg synes, at overstyringen af rørene har en tendens til at blive hypet lidt for meget. Den varme, man kan få, når røret opfører sig, som det er designet til at gøre, det er den måde, jeg bedst kan lide at bruge det, og der, hvor jeg synes, det giver mening. Men man skal selvfølgelig ikke holde sig tilbage, og det er fedt, at der er den her plus 18 dB. Jeg kunne godt tænke mig, at man måske kunne styre den lidt mere i, lad os sige, plus 6, plus 12, plus 18, og måske op til plus 24 for at give den fuld gas, men i den her udgave af pluginet, der er vi altså til plus 18. Man kan selvfølgelig gemme sine presets, og man kan også give de forskellige plugins nogle farvekoder, som så bliver afspejlet hernede. Det er ret snedigt, så det er rimelig nemt at følge med i, hvor man er. Jeg synes, at FreakTube-produktet her er en lille genistreg, og det undrer mig faktisk, at der ikke er andre, der har fået ideen før nu. Det virker umiddelbart rimelig oplagt. Men efter at have været i dialog med Freakport-folkene, så har jeg erfaret, at det faktisk ikke er så lige til endda. Man skal så at sige snyde computeren til at acceptere et ekstra lydkort og koordinere synkronisering og en masse andre faktorer.
Til gengæld så kan jeg attestere, at produktet fungerer upåklageligt. Den er solidt bygget, den passer på enhver Amager-hylde eller dit studiebord, og leverer det bedste af begge verdener, nemlig analog rørlyd med 100% digital kontrol. Jeg har fået lov at låne FreakTuben af Cyberfarm, som er den danske distributør, og jeg skal aflevere den igen på et tidspunkt. Der er ikke nogen penge, der har skiftet hænder i den her forbindelse, og Cyberfarm har ingen indflydelse på videoen her. Hvis du har fået lyst til at vide mere om eller prøve FreakTuben, så har jeg efterladt et link under beskrivelsen. Og tryk også gerne lige på like og abonner knapperne, når nu du alligevel er dernede. Vi ses.